Hvad er du har lavet, siger du? Jeg har lavet en legeplads. Vi har lavet en legeplads. Ja, som der kan. Og så skal jeg også til at lave et træhus. Hvor mange lilla er der, Johan? Fortæl de lilla. Der er to. Okay. Det er det blå. Og der er også en. Hvor mange blå er der? En. Og en lyseblå, tænker jeg. Ja, også en lyseblå. To. Superflot. Ejrik, hvad har du lavet? Jeg synes, det er noget farver. Du har delt dem op i farver. Okay, spændende. Ja. Skal du til at lave noget andet bagefter så? Mm. Ja, spændende. Hvad laver du lige nu, Felix? Jeg prøver at bygge sådan en fort. Jeg tror, jeg har nok til. Alex, hvad er det, du har lavet? Jeg har bare støbt med en rigtig fort. Okay, hvor mange for... Der er en rigtig farve og lyse farver. Ja, men de her to farver, de er bare sammen. Okay. Er det alt fra dit penalhus, du har her? Det er fra mit penalhus. Hvor mange forskellige ting har du i dit penalhus? 39, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 31. 31, hold da fast. Lise og Julie er på stranden, og de går og leder efter smukke sten. Lise finder 4 sten, og Julie finder 8 sten. Hvor mange er der så til sammen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Der er 12 sten. Hjemme har 9 hunde. 4 af dem har en stor plet på ryggen. Den der. Hvor mange hunde har ikke en plet på ryggen? Kan du vise dem også? Så hvor mange var det, Sofie? 2, 3.
har en bundegård. Og her er tre heste og fire får. Hvor mange har vi så? I alt. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så hvor mange var der i alt? 7.